修这个和你的对啦，所以就好心，你别放在你弄大便宜啊啥的啦，你别想你啦，是不是？不是，才是别人公开的比，说你没有个人来的，说你长辈的话，再来一个噻，是你才放心。在放屁的时候，我一定要去打房子呀。Minha gente hoje é tipo cheio, assim, de ver tudo, mas eu tenho que ser isso aqui, não sei. Eu tenho que me dar um bicho muito cheio de ficar. Eu disse que é ele, de tudo, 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 de tudo. Diz que era uma coisa assim, eu já fiz essa, eu já fiz essa, ou uma sua saída, que era que eu era em ordem, você, você tudo isso que eu era, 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 vi har allerede den første markering, det er Sigurd, og så er det Sofie bagefter. Jeg tænker, du mener foran kivepladet, ikke? Tåret det ned. Jo, det er jeg enig i. Jeg synes faktisk, man kan se, at der er mange gode ting i små øjne over fra, hvis man kommer op fra hovedgaden og går ned mod torvet, der er kommet en rigtig fedt liv. Og det skal vi på en eller anden måde trukke ud på den plads dernede. Jeg kan ikke helt historik i, hvorfor vi har fået sådan en torv og en mandskultur, der ikke rigtig er en mandskultur længere. Det er lidt ærgerligt. Altså noget af det ligger på privatgrundet, og der er nogle udfordringer der. Men det viser jo meget godt, at vi skal i hvert fald ikke lave byrum bare for at lave byrum. Altså vi skal lave nogle byrum, som vi hælder noget aktivitet og nogle oplevelser ind i, og som man kan bruge som et opholdsrum. Så jeg er sikker på, at rigtig mange gerne vil bruge det, men er det bare en stor plads, så bliver det et opholdsrum. Så det er bare en gang for det. Så det er ikke spilplads, og den tror jeg også, vi er enige om. Det er noget, vi i hvert fald skal kigge på her i Miljøvisionen. Ja, det er godt. Sofia? Det er jo sådan, at det er sådan, at der er sådan en tur rundt med beslutningen, så ligger beslutningen om den kultur før min tid. Og så kan jeg sige, så ligger den også før alle andre, der sidder over vores tid. Jeg er tænkt, at jeg sidder længst. Jeg tror ikke, der er nogen af os, der synes, at den kultur giver særlig meget mening. Det er sådan, at det ikke er os, der ejer kulturtorvet, og derfor kan vi bestemt ikke sige, hvordan torvet skal udvikle sig, hvordan det skal se ud. Det er noget, vi skal gøre i en dialog med ejerne, og det det tror jeg, at det er en proces, der er i gang, men det er også noget, der nogle gange tager en lang tid. Men jeg tænker, at det er en del af den byggeplan, vi også er i gang med at finde ud af, hvordan vi får faktisk torv i spil på en god måde. Og hvordan vi måske får lavet noget andet, der er en struktur, som alligevel ikke rigtig virker.
Jamen, jeg vil også sige, at jeg er faktisk mere enig med Sofia på den her punkt, for jeg synes også, at det er nærmest hver gang Kulturens Råd, der laver det, fordi at, ja, også Sofia sagde, at men hellere have det flere, og så igen, men jo så også inddrage borgerne i den her side. Sidst er det Clausen, så skal vi lige ud i Peter igen. Næste gang. Sofie, du får lov, og så lige det bagefter. Altså, man siger, vi har jo ikke vedtaget, hvordan vi skal se ud. Vi har vedtaget nogle visioner for, hvordan vi går på tænker, så vi udvikler sig. Og lige nu, der har vi så nogle forskellige arkitekter og arkitektfirmaer, som kommer med en bud på, hvordan vi kunne se ud. Laver det, der hedder et parallelopdrag, hvor vi kommer med, vi får tre forskellige bud på, hvordan vi kunne udvikle sig. Og i de bud, der vil der også lægge bud på, hvad vi kan på Gaskonsvej, og hvordan det kan udvikles. Så vi har ikke jeg synes, at selv med gasfaldsvej er en område, der kan udvikles og skal udvikles, det ser ikke særlig købt ud. Vi ejer ikke jorden dernede, der er forskellige ejere på, men vi kan skabe nogle rammer og nogle planer for, hvordan det kan udvikles, og så er det jo op til ejerne, om de har lyst til at være med. Men det er altså sådan, at vi kan ikke pålægge private grundejere at bygge noget bestemt, eller gøre det på et bestemt tidspunkt. Når vi er boliger, så kan vi gribe ind, hvis man er i bolig, så tom, men med erhverv, så kan vi faktisk ikke gøre noget, selvom vi ejer eller lader stå tom. Så det er ikke helt så nemt, men vi er klar nu at få de her spændende oplæg på, hvordan vi kan udvikle byen, og derfor også, hvordan vi kan skabe nogle rammer. Ja, og Sofie har jo fuldstændig ret i den der begrænsning på, hvad vi kan gøre, når vi sådan vi ikke selv ejer, men vi kan godt nogle gange lave nogle samarbejder, og det har vi gjort mange andre steder. Så hvis man nu skulle kigge på, hvad kunne man forestille sig, uden at gøre godt på den her visionsproces, som vi så er i gang med, hvad kunne man forestille sig på det område? Vi har for eksempel forestillet mig, at det er vores musikskole skulle ligge, fordi vi har en kæmpe udfordring i forhold til vores musikskole. De har ingen permanente lokaler, og de bliver ved med at rykke rundt, fordi der er vores indtryk til stedet, hvor de er. Så en musikskole er måske i kombination med et koncertsted, for vi har nemlig også nedlagt vores kulturhus. Så vi har heller ikke rigtig et koncertsted til vores harmoniorkester, symfoniorkester og brass band, som vi også er meget stolte af. Så det var noget af det, jeg kunne forestille mig. Det skal selvfølgelig også være grønt og være noget samspil med parken over på den anden side af Toftebæksvej. Det er nogle ting, det er ikke noget, jeg sidder deroppe med, men det er noget, som vi har snakket om i forhold til det. Så vil jeg lige sige i forhold til en stadsarkitekt, om det skal være en stadsarkitekt eller en rådgivende organ og arkitekturråd, det tror jeg ikke, det skal skille os ad. Men det, der er vigtigt, det er, at lokalplanerne ofte giver vide rammer for, hvad man kan som entreprenør, og vi kan faktisk ikke sidde og beslutte i en lokalplan, at de skal have en arkitekt med hele vejen igennem. Så selvom der er en arkitekt på visualiseringen, så kan vi altså sagtens risikere, at det i detaljplanlægningen fra totalentreprenøren, der sker der noget helt andet. Og det har vi sådan set set, og det er derfor, vi skal have sådan et organ eller en sted, som det til at trykke de her developer på maven hele vejen. Tak. Vi går lidt videre, og vi har været i gang i 47 minutter, så tiden flyver afsted. Vi bliver nødt til at gå videre, der er en del spørgsmål endnu. Næste spørgsmål her, det er, hvad er planerne for Fierskovvej, og hvordan skal den nye bydel spille sammen med resten af byen? Så får du lov, Niels. Først og fremmest enighed omkring arkitektur med Sofia, men der er en ting, som vi glemmer, og det gælder Gaskonsvej, det er også Fierskovvej, der kommer dertil. Nu er jeg vist høre, det har jeg hørt. Men altså, hvis man lavede tre visualiseringer, hvor man gik rundt om det osv. osv. og så det langt fra, bort fra osv. osv. så undgik vi at se sådan en måde øjeblik stå for en statsskolebygning deroppe. Fordi jeg kan godt lave et billede ind af en statsskole, så skal det bare ud, så når jeg går 10 skridt til højre eller venstre, så ser det ud af det. Ja, sådan set. Da jeg går 80 år, så er det utroligt vigtigt, at
samspil med engelskskolen. Så det er meget vigtigt, at vi får flyttet det udsted helt derved, sådan at vi ikke skal bygge de sidste grønne områder i engelskskolen, som vores skoler, de har noget at spille fodbold på og i øvrigt lege og andet lege. Så Fyrskovsvej skal blandt andet indeholde et udsted. Christine? Jeg havde fornøjelsen af at sidde og læse det her visionsprogram, som kommunalbestyrelsen har vedtaget på Fyrskovsvej i den seneste periode. Og noget af det, jeg synes, der mangler i visionsprogrammet, som rummer rigtig mange gode tanker og visioner for Fyrskovsvej, det er, at man tænker kulturen noget mere ind herude, men også bevægelsen for dem, der bruger vejen. Det er noget, man har haft meget stort ved at gøre andre steder, hvor det simpelthen inspirerer til, at man får trukket unge mennesker ud på cykel og på skateboards og tænker bevægelsen ind i højere grad. I forhold til kulturlivet, så er det vigtigt for mig, at man, ligesom vi faktisk har gjort rigtig mange steder på Frederiksberg, tænker de lokale kunstnere ind, når man dekorerer gavle, tænker de lokale kunstnere ind, når vi dekorerer de steder, hvor man sidder og venter på huset. Så det kunne jeg godt have ønsket mig, at man havde noget mere med i oplevelsen. Tak. Er der nogen her i Bælum, har spørgsmål? Ja, jeg kan sige, at jeg var på rådhuset dengang, da vi blev præsenteret med Fyrskovsvejprojektet, og jeg var fuld af undring, fordi at det projekt, man lavede frem på kommunens side, det synes jeg faktisk var rigtig flot. Med hensyn til, hvad man kunne tænke sig dernede, så kan man sige, der bliver nogle boliger dernede, der bliver noget erhverv dernede. Uden at man kan ikke tvinge folk til at åbne forretningerne mere. Hvis vi forestiller os en som Biva, for eksempel, som ligger i dag i den gamle Lundsavsvang, kunne passe fint ind op på Fyrskovvej, hvor man siger, man har lidt af det større erhverv. Jeg kunne godt tænke mig måske sådan noget som Leos Lejland, og jeg kunne godt tænke mig måske, at man byggede et eller andet, hvor det var et aktivitetshus, der kom derop, hvor der måske også kunne være nogen, der ville få go-kartbaner på hele og sådan noget. Hvor man igen prøvede at lave noget for børn og unge mennesker, hvor man sagde, at vi har også noget, hvor der er aktivitet. Det kunne også godt være en klatrebane eller andet deroppe. Jeg synes, det er fint at lave noget større erhverv deroppe og lave nogle aktivitetsprogrammer deroppe, samtidig med, at der bliver nogle boliger. Så altså, det er det, som jeg så, hvis det er sådan, man bygger deroppe, så synes jeg, at det er flot, som jeg ser det personligt. Først, det bliver dig, Thomas, og så Sofia derfra. Det er meget enig i, Karsten. Jeg synes også, vi mangler nogle aktiviteter og livslejlande. Altså, det er jo trækpladser ude lige i stedet, hvor det ligger i huset, som kunne være fantastisk. Altså, jeg har en ting, jeg synes er rigtig godt på Fyrskovvej, det er det med, at vi har planlagt med almindelige boliger. Men det tror jeg er vigtigt for byen, at vi også får bygget nogle lille boliger, så der er plads til mennesker med forskellige indkomst i Lyngby. Det har der historisk altid været i Lyngby. Og det er, at vi presser på i fremtiden, fordi grundprisen stiger så meget. Der tror jeg, det er rigtig vigtigt for nogle almindelige nyttige boliger. Så jeg bekymrer for en ting. Og det er det her med, at det er et aflastningscenter i en statslig planlægning. Og det er egentlig ikke noget, vi kan forhindre for kommunen. Det er noget, man har besluttet i Folketinget og i hvert fald ministeriet, at man skal have et aflastningscenter. Og der ligger rigtig mange kvadratmeter erhverv i ret store boksbutikker. Og jeg kan godt være bekymret for fremtiden med mere e-handel, om der virkelig er behov for flere store boksbutikker i det omfang nede på Fyrskovvej. Man har jo et aflandsningscenter i Gentofte i forvejen. Jeg vil ikke gå ud af Elvald og nogle andre lægge sig ned, men det omfang 40.000 kvadratmeter, det tror jeg altså er for stort, og det tror jeg, man skal gøre meget for at prøve at undgå. Det er mange folk, kan ræge noget af den handel, der er inde i Lyngby Centrum, og det er stedet bare det sted, man parkerer bil og kører videre, fordi Fyrskovvej ligger bare til. Nu sagde jeg simpelthen faktisk lidt det, jeg havde tænkt mig at sige, at det er et enormt vigtigt nede på Fyrskovvej, at vi laver noget, som understøtter Lyngby og hænger sammen med handelsbyen, men som ikke bliver en konkurrent, som trækker handel ud af Lyngby Centrum. Og det, der har vi lidt udfordring med det her landsplandirektiv, fordi at vi jo sådan set er pålagt og at lave plads til noget aflastningscenter på detailhandel. Men jeg håber, at vi finder gode løsninger for det, fordi det, vi ikke skal have på Fyrskovvej, det er jo med en stor bykald og lignende, som vil ødelægge vores handelscentrum. Så altså, det er meget opmærksom på, og det oplever jeg, der er fuldstændig enighed om i kommunalbestyrelsen. Tak. Så er det Lars. Ja. Jeg vil sige det samme på en anden måde, når det er den her måske, vi på. Men hvad med, at vi laver noget, som ikke findes de andre steder?
Så er det Jeanette og efterfølgende Claus. I er i uen, men I får ikke lov til at spørge eller svare mere her. Der er et nyt spørgsmål. Det næste spørgsmål, det er også ret interessant. Hvad er planerne for Lyngby Tårn? Måske I står i kø? Lars? Det var Torvet, vi talte om. Så er det Thomas.
altså jeg har heller ikke svaret på det, men det kan være, at jeg tænker, at det er lidt en mærkelig gennemsnitlig, hvor man skal have en særlig byrum, bare for at lave en byrum, men det er det her, det er perfekt eksempel på det. Altså, nu er lige til det, som jeg husker, så er det op til kommunalen, at det er 13, jeg ved ikke, om det er så galt i det. Altså, men det er i hvert fald meget, meget lang tid siden, og nu sidder vi her i 21, og husker til, hvad skal vi egentlig gøre med det. Altså, jeg synes egentlig, det er tåret bare, at altså, jeg har altid haft en fremtænkning af artiklet, som er lidt forslået i skole i filmen, eller man gerne vil have sådan en holdningsplads, som er meget, meget, meget forhåbentlig. Men det passer ikke rigtig til byen, og den placering, som holdningsen har, gør, at det er rigtig match, og det er rigtig centralt i forhold til, hvor lige ned og sat i byen. Så jeg synes bare, det er virkelig en mærkelig case, at altså, det går i køleskolen, og det går i parkeringspladsen, og det her tror jeg, man skal sidde og tænke om, hvad skal vi egentlig bruge til. Tak. Ja, så er der spørgsmål fra jer. Jeg tror, du var herovre først. Tak. Der var lige en breakfast. Jeg hedder Søren Juhl, og jeg har boet i kommunen i 20 år. Og jeg har set rigtig mange byggerier rundt omkring, der er skudt op på projekter. Og jeg er så glad for, at I har arbejdet med visionsplanen. Men det, der sådan lidt skurrer mig, det er, først skal man jo have visioner og ønsker. Det skulle gerne både fælde sig i konkrete krav på et tidspunkt. Det er jo også en ingeniør. Og når man har konkrete krav, det for mig, det er noget, der er målbart. Noget, man kan finde ud af, når man er tilfreds eller ikke tilfreds. Og det, jeg mangler, som jeg godt vil spørge om, det er, når man så nogle gange har sat noget i søen, og så på undervejs ser, det skrider. Det lever ikke op til hverken ønsker og slet ikke krav. Hvad vil man så gøre? Hvad vil politikerne gøre? Nogle gange er det ligefrem ejer af det. Det kunne være letbanen, der er en medejer. Det kunne også være nogle andre ting, hvor der godt nok er måske en erhverv, som er ved at bygge noget, som har fået lov til det via lokalplaner. Men I kan se, det skrider. Det er ikke det, vi havde ønsket os. Hvad vil I så gøre, når det er i gang? Når det skrider? Claus og så Sofia. I forhold til egne projekter, og lige specifikt den letbane, så er jeg jo sådan set enig, men når man snakker om private, som er i gang med at bygge, så er det jo bare sådan, at hvis først man har fået en lokalplan, så længe man holder sig inden på lokalplanens rammer, ja, så kan det sådan set ikke forhindre, at man stopper byggeriet. Heller ikke selvom det viser sig også i anderledes, som vi havde troet og håbet og ønsket. Det har vi oplevet desværre rigtig mange gange. Noget af det, vi så er blevet meget bedre til, det er at være mere specifikke i vores lokalplaner, fordi det er altså i planprocessen, at vi skal opstarte det her og gøre det mere konkret og præcis, så man ikke kan drikke alt for meget med ørerne som privat developer, når man så går i gang med byggeriet. Så altså, det er noget, vi øver os rigtig, rigtig meget på. Microsoft-byggeriet, som det er jo ikke Microsoft, der er bygget, så det har ikke noget nemt at gøre, men er et meget godt eksempel på, at man lavede en lokalplan og forventede at få en bestemt byggeri. Og så da det stod færdigt, så var der nogle teknikhuse på taget, som alle kiggede på og sagde, hvor kom de lige fra? Og de kom jo sådan set fra lokalplanen, for der stod man godt på at sætte teknikbygninger på taget. Men i ingen af de billeder og visualiseringer, vi havde set, var de teknikbygninger der. Og det er klart, så sidder man som politiker og tænker, vi synes ikke, det var egentlig det, vi havde besluttet. Og det er jo noget, der er gjort, at for eksempel Novozymes har været meget specifikke omkring teknik på taget og sagt, at de skal inddækkes som en imitage, så de ikke bare står som sådan en skurken på taget af bygningen. Så det er noget, vi øver os rigtig meget på, og jeg vil helt sikkert blive bedre på, men der er altså, det er nogle gange muligt at detaljregulere en lokalplan så meget, at vi altid kan være helt sikre på, hvad vi får. Fordi det er lovgivning simpelthen ikke til, men vi øver os rigtig meget på det, fordi vi skal altså fange det, inden byggeriet er i gang. Når først lokalplanen er lavet, og byggeriet går i gang, og vi skal lavet sådan noget, så kan vi rigtig gøre så meget, så længe vi holder os inden, for det rammer rent, at vi er udstået. Niels Peter, Sigurd, og så Peter. Først og fremmest vil jeg sige, at sindssygt vinkel, at vi får lavet de her trækningsvisualiseringer, så man kan se, hvad det er for noget, og låse det der. Og det betyder selvfølgelig også, at jeg
Danmarks planer. Når vi tager en tur ned langs Rigshospitalet, hele vejen ned til Søerne, og kigger til venstre hele vejen, så lå der en masse karriere der. De blev fældet, der skulle bygges i motorvej, søringen, og man blev klogere. Sådan kan man også blive klogere med teknikken i netplanen. Hvad er det nu for pokker på den skifte ude? På en og stille på. Vi skal lige holde os til den rigtige retning. Det hænger sammen med det. På en og stille. Sigurd. Det startede væsentligt højere end det.
Claus? Omkring netbanen, som du spurgte om, der tror jeg ikke, at det skal, man kan gøre så meget. Jeg synes ikke, at det skiller ret meget. Men noget kan vi gøre, og skal vi gøre, og det er, at vi bliver nødt til at finde ud af en måde, på, hvordan vi kan på en eller anden måde kompensere alle de borgere, som bor ude i vejen og lige omkring, og som vil ud og have larm. Jeg bor selv 100 meter fra ude fra sammen med min Peter, 100 meter fra ude i vejen, og jeg har oplevet kassen stået og bliver flere indskaber, når vi sprunser, tror jeg, det hedder, og vi kommer flere sig på penge i en virkelig ubehag. Så vi har ikke fået brugt det i sin tid for at lave nogle letbaner, hvor vi forsikrer vores borgere, at de kan få kommunikation med dem, og på alle måder kunne få erstatning for det hele. Vi må sidde og finde ud af i det kommende byråd, hvordan vi kan gøre det, og hvordan vi allerbedst kan hjælpe de borgere, som vi har fået det rigtig, rigtig hårdt. Der er et kæmpe byråd, det er ikke et byråd, men der er en kæmpe byggeplads, det er en byråd, og der bliver det mange måder. Tak. Så har vi 7 minutter tilbage, og vi har lige en hernede, som næsten skal have lov at stille spørgsmål. Tak for det. Jeg vil tillade mig at blive lidt her præsentere mig så. Michael Dupont, ansvarlig for Magasin Lyngby og formand for den her dejlige forening, Handelsforeningen. Og jeg tænker, at vi skal lidt tilbage til det her, hvor årsagen til, at vi er her med vores gæster og kunder i byen. Og jeg tænker, at der er vigtige gæster, der kommer længere væk fra der kommer til byen for at handle, eller så meget mærkeligt, at der er på toppen af Microsoft. Så mit spørgsmål, det går på, hvis nu I som politikere kunne vælge en eller anden form for signaturevent, vi skal have i Lyngby, altså en eller anden oplevelse, tilbagevendende begivenhed, som vores gæster, når nu de alligevel kommer i byen, skulle kunne opleve noget, som man fra politisk side måske også gerne vil investere i, også noget, som vi fra handels side gerne vil investere i, noget, der fastholder kunder, noget, der får folk til at komme langvejs fra en gang om året, hvor vi bare fyrer det helt af. Hvad skulle det så være? Ja, oplevelse for kunderne og vores gæster i byen. Sofia? Nu prøvede vi faktisk i år at lave en signaturevent. Det var så på Frilandsmuseet, men jeg synes godt, man kunne inkludere hele byen i det, vi lavede det, der hedder Fantasy Festival eller Fantasy Dagen på Frilandsmuseet, hvor vi faktisk trak mennesker til fra et meget, meget stort opland. Jeg tror, der var omkring 10.000 gæster derude i den weekend, hvor vi hørte Fantasy Dagen. Og hvis vi nu vil arbejde endnu tættere sammen med byen, og vi har her og sat nogle shuttlebusser ind, så folk nemmere kunne komme derud hus fra den station. Men så var der måske også nogen, der ville stoppe og handle i byen, måske særligt nogle af forældrene, og så kan teenagerne og børnene til Frilandsmuseet og være kæde og have det rigtig sjovt derude. Så jeg synes, det var et fantastisk projekt, som gik over alt forventning, og som jeg tror, man faktisk kunne gøre endnu større. Og så har jeg faktisk have noget, der kan tiltrække fra et meget større opland end i vores eget. Så nu er der ikke så lang tid tilbage, 5 minutter, og jeg synes faktisk, det var et rigtig godt spørgsmål det der. Så nu får I lov til lige at bruge de ting, jeg lidt om. Og så komme med et bud på en eller anden fed ting, som I tænker kunne gøre noget på byen. Og ikke det, du gerne vil have, Inge? Ja. Skulle vi starte med Jørgen? Tak for det. Jeg tænker ud på, at jeg vil lave for at vide, hvad der var, hvis vi ikke skulle blive lavet på Frilandsmuseet. Men du er nødt til at trække ind til bykernen, fordi der kommer 10.000 mennesker på Frilandsmuseet, det giver ikke så meget til parken med år, så det er blevet lukket af, for de kommer til at køre igen. Skal vi gøre et eller andet fornuftigt, så skal vi fra bykernen. Det kan starte med biblioteket, og så op i en løbbetog på fortog og forretninger ud til en løbbetog. Det kunne være en god idé. Det var lidt af mig, så er det Claus, og så er det Peter. Hurtige kommentarer. Til at betale for at håndtere, at vi har en betalingsbærende.
Så er det Sigurd. Ja, og det er nok bare fordi det ligger ude af min hukommelse lige nu, men Halloween, synes jeg, at det er jo virkelig vokset de sidste par år, og er jo noget, vi kan se i alle de kvarterer i længden. Og hvis man virkelig lavede en satsning på Halloween nede i Møllecentrum, så tror jeg, man trækker voldsomt mange børnefilmer til. Og jeg tror, det er den målgruppe, vi vil fange på nogle gange, til at det er børnefilmer. Vi ser, at jeg kommer på en bedre, men jeg tror, at det er godt til. Ja. Så tror jeg, det er Gitte, og så har vi Christine. Men jeg synes selvfølgelig, at vi skulle lave et eller andet, som har at gøre med det, vi faktisk brander os på her i Torbjørn Kommune, og det er vidensbyen. Vi er vidensbyen, det vi brander os på. Så jeg er rigtig glad for lige i Lyngby, men som også tilstrækker rigtig mange mennesker, hvor vi politikere var med i år, det synes jeg faktisk var en succes. Men jeg tænker, at hvis vi skulle lave noget, der virkelig var en Lyngby, så skulle det handle om vidensbyen. De unge mennesker fra DTU herned, DTU fylder en femtedel af vores kommune. Og det skulle måske være, altså handlen skulle også inddrage sig, måske skulle være noget nyt show, noget musik, et eller andet, hvor man kunne bruge de her tekniske ingeniørtyper, der er oppe på DTU, til at skabe et eller andet, som var helt unikt, og som ikke lignede, hvad man laver i alle de andre byer. Tak. Så får du det aller sidste ord. Lagt op til et samarbejde med DTU, og det var faktisk også det, jeg ville komme med en vision for jer her til aften. Før sommerferien, der havde jeg fornøjelsen af at være dommer til Grønt Dyst ude på DTU, som før corona var endnu større, end det var i år, men hvor elever fra hele verden og fra DTU dyster i at lave grønne, bæredygtige løsninger, og de præsenterer deres produkter. Rigtig mange af dem, de har lavet prototyper, de også viser frem. Jeg tænker, det kunne være oplagt at trække sådan noget ind i bymidten, netop også at trække nogle af alle de her unge mennesker med ind i bymidten, men også få folk i hele verden med ind i bymidten, og samtidig også brande os på det, vi nemlig er, en vidensby og en grøn kommune. Tak. Fik du svar på dit spørgsmål? Jamen, så har vi arbejdet sig igennem sådan en 75 minutter omkring vi skulle have talt kun detaljerne med dybden, men vi kommer lidt op på taget og lidt rundt omkring, men jeg synes alligevel, at nogen er hævet. Jeg ved ikke, om I er tilfredse, men skal I give dem en hånd for deres forsøg? Så tror jeg, at vi er ved at være vejs ende. Nogen, Michael, kan du sige noget? Eller?